Og man kan godt forestille sig, at der undervejs i sådan en proces her, der har taget så mange år, at der måske er nogen, der har mistet troen på det indimellem. Måske er der en eller anden ingeniør, der vågnede op en nat og har tænkt, fuck man, hvad er det her gang i? Det kunne jeg godt forestille mig. Så derfor har det været så vigtigt at tro på det, at kursen var god nok undervejs, og der kommer en sang, der handler lige om det. Stille før storm. Cool and calm.
give det her fantastiske orkester kæmpe hånd.